Sygt. Er der ikke andre med, eller hvad? Jeg er klar. Er det hele mappet, man har, eller skal man være derinde i? Au. Ja. Cool. Åh, ja, det har jeg også. Jeg bruger den store noob, som jeg egentlig er, en masse tid på at loot ting, som er uendelig i dag. Det er rimelig dumt. Død, eller hvad? Det er godt. Nej! Det er meget sjovt. Så kan du også prøve at vinde. Ja? Det er fort. Ja, tak. Ja, tak. Wow. Au. Efter det sprød, mand. Hvordan? Helt klart.
Jeg har ikke prøvet den før. Prøv at skifte sæde. Ouch. Hvad er det for en sniper, du har? Det ved jeg ikke. Ej, fedt. Jeg mangler sådan ligesom en sniper eller sådan noget. Det er ikke en sniper. Nej, det er ikke en sniper, jeg fandt. Den kan jeg godt bruge. Oops. Oh, what? Oi. Jeg synes aldrig, jeg får så gode våben. Ej, nu døde jeg. Ej, det gjorde jeg. Jeg landte på træ. Ouch.
Jeg løber over. Du gik ind i grotten. Nå, der er uventet besøg. Ja. En ret insane. Og hvad er det, der kom der flyvende? Det var en sniper. Den har faktisk uendelig skud. Shit. Jeg fik et chok. Au! Og så kan jeg ikke ramme. Det er flot. Nej! Du har lige skudt mig. Ikke lade være. Ja.
Står jeg godt. Nej. Det kan den.